God eftermiddag. Klokken er 1:15. Jeg har tænkt på at sætte pomfrit over. Men lad os vente til klokken, altså kun 1:15. Jeg har jo en lang dag endnu jo. Altså til klokken 12:00 midnat, der er altså mange timer endnu. Og der er noget toast. Godt toastbrød. Min gamle mor har haft med, den kunne lave noget af det der. Og noget pot. Der er masser af ost jo. Alt for meget hår. Der var lige en skive mere. Af det der hamburgerryg. Det der er åben her, men det der ikke er åben kan jo holde sig. Jeg tror jeg fik åbnet en af dem her. En af de ost, der fik jeg åbnet. Hvor ligger den nu henne her? Der er også leverpostejen, som er fin nok. Det er sådan en god leverpostej. Lad os lige starte med at riste noget brød. Så skal vi lige tage sådan fire der. Og så er så glemt, så er der banan også. Banan og... hvad hedder de her? De hedder bananer og mandariner, hedder de. Der er nemlig også nogen, der hedder clementiner. Clementiner, det er dem, der er lidt større, tror jeg. Jeg kan, tror, hvis bedst jeg kan lide mandarinerne. Jeg tror, clementiner, det er sådan en mellemting mellem mandarin og appelsin. De kan være så lidt mere sure. Og jeg kan vist åbne en af dem her. Og de her, det holder sig helt til 10. januar. De her også to af de her. De holder sig til 10. januar. Og så helt til næste måned også. De her bukkos, de holder sig helt til 7. februar, så der er ikke noget panik, når jeg skal spise dem. Så de er lukket, alle de her. Og det er til 17. december, de to ost her. Jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg synes, jeg har en masse ost åben. Det er så til 21.12. Den holder sig endnu længere. Den skal ned i bunden her. Men der er også 5 pakker ost her. Jeg ved ikke, hvor jeg synes, jeg havde en pakke med ost. Den har jeg så spist. Jamen, det må jeg have spist, og der er mere rejselag, men det holder sig til den 16.12. næste måned, altså. Så er der tutorlag, næsten gennem det. Så, men lad os åbne løbestegn her. Og har jeg åbnet min remoulade, så kan jeg lave en hamburgerryg med remoulade. Og der er også to af de der gummiost her, som man ikke sådan rigtig kan... Lad os prøve at spise dem. Der er to af de her bukkos. Jeg kan ikke rigtig lide dem, fordi det smager ikke af noget som helst. Og lad os spise det sidste stykke. Der er så to plastikposer om den her. Så putter vi den ene om her. Lad os spise det sidste stykke hamburgryg. Det er sådan noget mega tyk noget. De er nærmest dobbelt, de skiver dobbelt så tyk som normalt. Det er kun godt, det er noget, min mor køber sådan noget her. Yes, alt for meget remoulade, så jeg bliver nødt til at stoppe med det remoulade her. Fordi jeg er så næsten 130 kilo, så. Og det er ikke fedt, der er jo ikke lige det, jeg har endnu mest brug for. Og jeg får i forvejen for, at jeg har alt for meget fedt og sukker igennem alt noget andet normalt mad. Jamen, så lad os tage noget pikantost på den anden her.
Jeg plejer bare at stå og spise her, når jeg laver ristet toast, fordi det tager så lang tid at pakke ud og ind og sådan noget. Jeg er nærmest færdig med at spise, inden jeg har ristet færdigt. Sådan noget. Normalt laver jeg bare to rister. Jeg laver ikke fire ristet gange, jo. Inden jeg er færdig med at smøre og pakke ud og ind og sådan noget, så har jeg jo nærmest spist det. Jeg har jo spist den der nu nærmest. Så lad os tage noget leverpostej på. Lad os riste to mere så. Fik vi så ikke brugt de ost? Det ved jeg ikke. Må jeg prøve at bruge dem senere? Ja, de ligger der lang tid nu. Smager ikke noget. Jeg skal bare prøve at mæske dem ud. Så må vi vente, hvordan vi får startet næste gang. Og revet ost. Det er så til 23. Det er til næste måned. Også noget porto. Det kunne vi lige varme og spise. Den porshop må lige spise den halve der i dag. Nej, jeg køber ikke de der Buko firkantede, trekantede. De smager ikke af noget, og det man kan ikke rigtig smøre ud. Man kan sådan maske dem ud. Man kan sådan gøre dem flade, men det kan man så også gøre bare på sådan her måske. Jeg tror nemmere at gøre det på brødet, maske dem ud her. Det er der altså ikke meget sjov ved. Det er der ikke meget sjov mad med det her. Men lad os nu bare spise det, så er de væk. De ligger der nærmest en måned eller så. God idé at sørge for, at der ikke er sølvpapir. Man kan sådan smøre, man kan mase den. Mase den sådan ud. Som her. Så skal vi rydde op. Lige hente mit glas, kan noget vand. Men jeg er stadig forkølet, men det sidder så på mine lunger nu desværre. Nu har jeg glemt at lukke den dør og åndskrimme simpelthen. Jeg må lære det. Nej, jeg må få lukket min dør til mit køleskab oven.
skal jeg kigge, er den lukket? Yes. Ja, den er ikke færdig nu, hvis du skal tørre. Kunne du bruge, at du tørres af, ja? Det er også småt her. Så inden jeg er færdig med det der, så har jeg også set, jeg er spist færdig nu. Så det er nemmere bare at drikke postevand. Der er ikke noget af det, men det er ikke sådan så spændende at stoppe om morgenen og bare drikke postevand. Yes, good order.